Hej alle sammen. I dag får I lige en lidt anden video for mig, ja. Jeg har vil sige lidt om, hvad betydningen opdagelsen af Playmode har betydet for mig og min hund. Det har i hvert fald åbnet en helt anden verden i forhold til at indlære tingene og til at få det hele til at lykkes. Og det sammenholdt med at bruge de korte intervaller og ikke træne ret længere gangen, det har virkelig sat gang i nogle ting i forhold til især til mig og Fenja. Hun er blevet... Altså hun har hele tiden gerne ville træne, og hun har hele tiden gerne ville være med mig, og jeg har ikke haft fokusproblemer på den måde, vil jeg sige. Men i at tage legetøj med ind, og i at vække hendes playmode, jamen så har jeg fået virkelig gang i den der lille hund der. Ja. Jeg har ikke fået lavet så mange videoer til jer af det. Hun har lige været i løbetid, og derfor så har koncentrationen ikke været helt så skarp hos den unge dame, så dem må I lige have til gode. Og i forhold til Playmode også, der har jeg jo lige sådan startet lidt træning op herhjemme også med i forhold til at hjælpe andre lidt. Og min første kursist har jeg lige haft anden træning med i dag. Hun kommer med en rottweiler, som er genbrugshund, det vil sige en hund, hun har hentet på internat. En rottweiler, som har prøvet lidt af hvert, hvilket gør, at den ikke har den allerstørste selvtillid, kan man vist roligt sige. Jeg havde første træning med hende i torsdags, og der kom hun ind på banen på min lukkede banedomme og stillede sig fuldstændig krøllet sammen i et hjørne og turde knap nok sætte næsen ned og snuse, hvor hun egentlig var henne i verden. Der faldt mine tanker jo straks på, at det vi ligesom måtte gøre for at løsne det her op, det var at sætte gang i noget leg, simpelthen. Så den allerførste time, hun havde, undskyld, den bruger vi simpelthen ren og skær på at lege. Og vi får løsnet den her hund op til, at den virkelig bare tonser vejen rundt og har halen lige været og virkelig bare nyder livet. og det... Så jeg havde virkelig den der fornemmelse af, at både hund og fører gik fra banen der fra første gang der. Både, altså føreren med virkelig rank ryg og hunden med halen i vejret, ikke? Og virkelig bare... havde fået smidt nogle spændinger, som var helt vanvittige. Så har vi anden træning i dag med den, og den er bare klar. Altså, de tonser ind og går gang med at lege, og jamen, det er det, der ligesom giver dem, hvad hedder det, samhørigheden og friheden igen sammen. Så det at kunne give playmodet videre og kunne opfordre andre til at bruge det. Det er jo virkelig en gave i sig selv, og en gave, som jeg er dybt, dybt taknemmelig, Lea, for, at du har delt med os. Det gør virkelig mirakler rundt omkring, at vi kan udbrede det, at vi skal lege noget mere med vores hunde, og at vi skal huske, at det hele ikke skal være så alvorligt, men at vi skal have blandet legen ind i vores træning. Det er så sindssygt vigtigt, at vi husker på det, og at vi
Ja, det er så vigtigt, at vi husker, at det ikke bare skal være alvor det hele, og det kan godt være, at vi har et mål, vi har sat os, men at vi husker at tage de små steps, og at vi har legen med i hele forløbet. Kan I have en god dag derude, og husk at lege med jeres hunde.